Puisque le commencement, puisque l'hiver est pas liste pour. Og så her ned og gå. Det er endnu ikke lykkedes for os at finde noget, der ligner et gammelt kvarter, middelalderbyen. Det er nok fordi det hele blev jævnet med jorden af tyskerne, og de er fandme at bygge byen op. Eller rettere bygget den op, det har de været lige siden verdenskrigen. Der ligger den sande Martin historisk sprog op til det, vi skal på turen. Yes, yes, I come with my wife. Come with me. Come with you. City tour. Og er den fin? De ældre herrer der, de giver os pensionistrabat. Og er de søde? Legoland. You are very nice. Very good. Thank you very much. Det er en fantastisk flot gammel sporvogn, det må man nok sige. God idé at bruge den til citytog udflugtsmål. Det er sådan en sporvogn med sidevogn, eller hvad det hedder, bivogn. Ja, det var fint. Det er det fineste trængturistik. Vi endnu har set, og det er endda en stop and go tur. Man kan bare stige af. Det kostede 7 euro per person. Og kun hvis man får lyst. Man kan også få en tur med en bicycle rickshaw. Hvis man skulle være på den. Men vi tager rundt ridt ved Allands. Og Rotterdamsborg. In around 1 hour you will see the modern architecture, the city center and beautiful historic districts of Rotterdam. On behalf of the volunteers of the Rotterdam Tramway Museum, I wish you a pleasant tour. The art. What is the art? Because I don't know. The art, what is it that is in Danish? Arte? Architect? Yeah, no, yeah, okay. Kunst. Kunst. Is that in Danish? Do you speak Danish? No. Elskedeij. No. Conducteur nummer in Danmark, Henke Sieg, Mikkel Brut og Nicole. Do you see? Do you see? Do you see? Do you see? Do det er mange interessante ting at vide her. Okay. These buildings are very old. This tram is from 1930. The buildings are from 1920. So together they are 1920. Nice, eh? Hoe kan dat nou weer? You can buy anything except a cafe. Remember. Der ligger en masse gamle huse her til sig. Det er ikke godt for hele byen. Det er sådan en huske. Det begynder ikke bombe af alle kanaler. Dem er der stadigvæk nogle af rundt om. Konduktøren er i højt humør. Then you are sitting. 180 nationaliteter har de her. Yeah. I think that 150. Yes. Also the whole world. Washington DC. Beautiful. The coffee shop. Det her, det er det gamle. I've seen him going in. I've never seen him going out. Yeah, there. See this? Oh yeah. Here is coffee. I've got my own coffee shop. A coffee shop. Broen er oppe, vi kan ikke komme nogen vej. Og herovre skulle den historiske del, hvis der ikke er bevaret, ligge. Have it? Do you have it? Der er konkurrence.
mellem the bridge is so før end det er så it's coming lydanlæg. Little ships is going up. Yeah. De brug is weer dicht. En dit was de overschrijving to Schiphol. Schiphol, ja. Yeah. Is ready. So if you want to go to Schiphol. Tomorrow. Okay, yeah, this is Delshaven, look here. Det er jo ikke det, der er en passager, der går lige i København. Men der er amerikaner, der går lige i København. Så det går lige i København. Det er ikke på den rouge. Okay, you have no time today. The next one, sir, the other side, ship of 1700 from your country. Viking ship. Is there any ship of power? Paulus Church, den gewone sagde det. Paulus Church. Det var meget interessant. De Pauluskerk. Je kan gratis eten, gratis en brood. You have been beat there cooking. It's over. I'm looking for a girlfriend. Do you have a sister? Your hands care to the Kirk gave me being this year. About 35? Of course, beat lift here. Det ligger en flod kaldet Rotte. Det har givet navn til Rotterdam. Det er ikke noget med rats at gøre. Turen er slut, og det er Erasmusborg, vi har der. Og en speedbåd kan der også blive til.
Papir- og kunstmuseum. Det er lidt svært at finde ud af, hvad det er, det forestiller kunsten på de installationer. Det er lige før, det var regnskov. Det her, det ligner noget med naturlige farver. Naturlig kølelse, en koldt her. Det er flot. Flotte farver. Det er svært at vide, at det forestiller, men det ser altså meget dekorativt ud for så vidt. Der er mange af dem. Det her værk skal man have særlige briller på, for at kunne se. Nok fordi der er 3D-effekter og sådan noget. Gør det meget gadekunst her. Tror du, det der Sam, Will You Marry Me er en del af kunstværket? Det kan man så spekulere på. Man kan vide, hvem der er Sam. Nok ham, der skal have en lille godbid. Her er der mere gadekunst. Kussen betyder pude. Det har vi fundet ud af. Det var man skulle tro. Det er helt forfærdeligt. Det var lige en sam. Er det ikke rigtigt? Kommer Sams venner. The friend of Sam. Det er sgu den frigjorte kvinde, den her. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Den er lavet af Paul McCarty. Sådan en berømt, som jeg aldrig har hørt om før. En berømt moderne kunstner. Der er jo spøjse ting, blandt andet den her, vi gjorde det kvinde her. Det er meget funktionelt pissoire, det her. Jeg kan lige stikke det ud til her. Så kan man stå og tisse her, fri for en fine blik. Og den fyr, der står her, kaldes julemand med ispind. Det var godt nok vores sporvognsguide, der sagde det, så det er ikke sikkert, det passer. Det samme med det der med en frigjorte kvinde. Det var også ham. Vi er på Dim Sum restaurant. Meget fint sted for at få et lille Dim Sum frokost. Se bare, hvad ligger derinde, når de tager selv. Guff og guff. Så skal vi spise med penge. Der kommer 10 af en trækker her. Jeg skal lige lide det sidste. Og vi bliver stående her. Så håber vi, at vi kommer ned. Vi giver tegn. Og prøver at stige på. Tak. Jeg skal love for, at det er fuldt hus denne gang. Det er en triller i stedet. Så er trillehjørste igen, det er en erfaren togfører. Nu må vi lige have billedet af syriske godter. Og så vi fik på en meget dyr lounge i Doha. Nummenum. Jeg tror Lisbeth får tækket sig til en smagsprøve. Nu står jeg lidt tæt på tjener. Det er spændende. Det her, det er så Delfshafen. 3 kilometer væk fra centrum, som undgik at blive jævnet med jorden, fordi det er skide det sidste, der førte til frem. Det skal være en hyggelig lille middelalderby. Små kirke og ældgammel bro fra 1973. Var det ikke sådan? Og en smuk havn. Lige rundt om hjørnet. Jeg vil se, de ligger der og venter på, at vi kigger på dem. Mig først.
kirkeklokke. Jeg ved så ikke, om det er også Boat Apartments, der ligger der. Ligesom inde i Rotterdam. Det er nummer 71 C, står der der, så det kunne altså godt være noget husbåd, jeg plejer at gøre her. Jeg ligger til kajen ved rækken ned. Her er altså en af de andre skønheder ifølge Lonely Planet, der ligger her. Venter på at blive beskuet, og Elisabeth er lige på vej over en lille gammel bro fra sidste årtusind. Her sidder de sgu og venter på, at vi kigger på dem, og hernede der har vi en konkurrerende kanal. En nydelig bro. Og broen er flot med et dejligt shibum. Men der er kun nye bygninger her, så der gider jeg lige ikke gå. Nu går vi ned til rigtige sted. Her er der mere folkekunst. Og her er så det gode sted. Pæne havn. Et blomsterglade land, må man sige. Planter. Fine planter af sted. Her sidder vi godt her. Det er rigtig turistliv. En kølig drink. En kanal i Holland.